på fingrene. Der hvor vi to. Der hvor vi to. Den hele. Vi to. Nej, det er op til 6. Så du skal ikke tage, du skal ikke helt ned til 2. Du skal lige over nummer 2. Så tog jeg bare en helt to. Så skal jeg sukker. Så skal jeg sukker. Lige til 3, Tom. Nej, 2. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. I stedet halv dæsen. Okay, sukker. Så kan jeg tage det samme. Nej, det er sukker. Må vi lige nå? Nej, kan vi lige gøre det. Jo, jeg har slet ikke tid til at hjælpe jer, og jeg er her ikke lige nu. Hallo, hvor er det? Ej, Thank you.
Christian, prøv at kigge på posen og se, hvor mange kilo er der i den pose mel. Jeg tror, det er 1 kilo for. Prøv at tjekke lige på posen. Der er 2 kilo. Hvor meget skal du bruge? 1 kilo. Kan du så ikke bare tage... Hvad skal vi nu have i? Hvor meget er det, af posen skal du bruge? Jeg prøver lige at se, om den fungerer herovre hos Emil. Den der vægt, den har det ikke så godt. Den her over, den fungerer. Så når Emil er færdig med den, så kan han give den videre til dem, der skal bruge.